så ud og ned mod Østengård. Så kom de op. Det gjorde de. Samling med 52 km igen. Godt kørt, Asmokulis. Og tak til Lander. Tak fordi du sad med. Det er, at de i hvert fald holder den næste her ved omkring 46 km tilbage, den næste bakkespurt. Og kan de så oven i købet få den med på 41 km, så er det godt. Pøstelbergerne tager en ordentlig føring. De er også fra et stigningsrigt land, nemlig Østrig. Danske skov nok er smukkest her i højsommeren. Det kunne da godt være, at det var et direkte angreb, så han ligesom fik spillet den her gruppe ad. Ja, det kunne det godt ligne. Jeg troede faktisk mest, det var fordi, han godt kunne lide at køre opad, som vi snakkede om tidligere i sendingen. Men nej, det er et regulært angreb. Hvem sidder med? Det gør Brygner, der kæmper for sin bakketrøje. Og det er Krent. Det er Krent i tredje position. Og Lander og Smokulis, der lige kom op. De fik dårlig tid til at puste, inden at der blev slået kontra. Brygner tager en føring. 46,4 km mangler der, når vi har spurten, så det er altså 3,3 km herfra. Smokulis er smidt af, og det samme er Lander. Pøstelberger kørte nogle gode løb i år, blandet sig i bakkekonkurrencerne i flere løb. Stor løb. 24-årige østrigere. Han har ikke bidraget med så meget i udbruddet. Selvfølgelig taget et par føringer, men han har slet ikke kørt om de øvrige spurt, og han har gemt kræfterne, ser det ud til. Ja, de andre, det har netop også været, som du siger, spurter. Det har ikke været lange stigninger. Det har været nogle, hvor sprinterne, de har altså kunnet. Var bakkespurten, så var den altså ikke så langt væk, som jeg sagde. Og den missede han, den flaske der. Det gjorde han. Han tog til gengæld de 10 point. Han har stadigvæk en tilbage. Ja, han tog 10 point.